Tillykke, Sten. 5 år i hamsterhjulet. Ind ved det offentlige og i ressourcerforløbene. Det er så dejligt. Tak. Så er der jubilæumskage. Det er jo lastbilchauffør, så faldt jeg jo så 3,5 meter ned fra lastbilen, og en normal mand med normal arbejde. Og så havner vi i det her system her. Jeg er ikke en knækket mand endnu, men der skal ikke gå ret meget længere tid. Så kunne det nemt tænkes, at filmen er knækket. Det værste, det har så været den her uvished, der er omkring min situation. Hvad skal der ske? Hvor er jeg henne i mit liv? Jeg er i arbejdsprøvning 1 time om ugen, og når jeg så har været i den time på arbejde, så er det 2-3 dage i sengen med stærke smerter. Og der er ingenting kommet ud af de arbejdsprøvninger, jeg har været i. Vi mødte ind i sådan en kælderlokale, så skulle vi gå rundt og føje på noget farve på væggene. Så skulle vi slutte af med at danse salsa. Det er jo totalt tåbeligt for en mand, der har kørt lastbil hele sit liv. Jeg håber, min sag vil blive afsluttet med enten et flexjob eller en førtidspension. Jeg synes, det er under al kritik, at man overhovedet kan være så lang tid i et forløb om at finde ud af noget, der er så åbenlyst. Det er jo bare en citron. Han skal jo bare presses. Han skal malkes til det sidste. Han er hamsteren i hamsterhjul. Det her det er vi simpelthen nødt til at få sat en stopper for det cirkus over i for Folketinget.